Den britiske kunstner David Hockney er indiskutabelt en af det her århundredes mest betydningsfulde kunstnere. Hockney er særlig kendt for de her studier af vand og swimmingpools. Han var meget interesseret i, hvordan man sansemæssigt opfatter vandet. Det er et litografi. Litos, det betyder sten, så litografi betyder simpelthen at tegne eller skrive på en sten. Og som andre af hans generations kunstnere, der forholder han sig meget frit til det kunstneriske materiale. Der er ikke noget, der er vigtigere end det andet. Det er ikke sådan, at maleriet hierarkisk står over det grafiske. For ham giver hver medie en mulighed for at udtrykke sig frit. Hver farve bliver påført en sten, hvorefter det bliver presset ned via en trykpresse og danner et aftryk på papiret. Farven er sådan en meget olieholdig farve, og i det vand skyr fedt, vil det kun være farven, der bliver overført på papiret. For hver farve, der bruger man en ny sten, så det er egentlig en ret kompliceret og også langsommelig proces, der kræver flere gennemgange. Og på værket her, der har Hockney og den trykmester, han har benyttet, brugt to forskellige litografiske sten og tre aluminiumplader, indtil vi kommer til det færdige resultat. Værket er signeret David Hockney i hjørnet derovre, og så har han nummereret det nummer 35 ud af 40. Og det skal jo så ses som kunstnerens anerkendelse af det færdige resultat, en godkendelse, men også en garanti for værkets ægthed.